Det her, det er en historie, jeg aldrig nogensinde har fortalt til nogen. Det hele startede med, at mig, min bror og min kusine var på besøg hos min bedstefar. Min bedstefar, han elsker at fiske, så derfor havde han arrangeret en fisketur. Men som mange andre børn, så synes vi, det var rigtig kedeligt at fiske. Derfor sagde vores bedstefar: tag ud i skoven og leg. Det plejer jeg at gøre som barn, og det plejer at være rigtig, rigtig sjovt. Derfor gik vi på eventyr i skoven. Det skulle vi bare aldrig nogensinde have gjort. Og til den dag i dag får jeg stadig kuldegysninger over det, vi oplevede. Da vi havde gået rundt i skoven i et kvarters tid, så vi pludselig nogle fodspor. Min bror spurgte, hvor fører de hen? Og jeg sagde, lad os finde ud af det. Fodsporene de førte til et grønt, gammelt hus, som mest af alt lignede et skur. Ruderne var smadret, og malingen var helt krakeleret. Vi prøvede at kigge ind ad vinduerne og se, om der var noget derinde. Men vi kunne ikke rigtig se noget. Vi prøvede at gå lidt tættere på, men vi kunne stadig ikke se, hvad der var præcis inde i det hus. Hvorfor ligger der et hus midt i skoven? Og hvad er der derinde? Vi stod lidt udenfor og diskuterede, om vi skulle gå derind. Og den her beslutning, den fortryder jeg rigtig meget, for vi valgte at gå derind. Da døren pludselig smækkede, blev vi rigtig bange, men det var ikke det værste, for nu slukkede lyset os. Vi tog nervøst vores lommelygter frem og lyste over det hele. Vi skal bare ud herfra, lige nu. Kig i alle rummene og se, om I kan finde en vej ud. Pludselig så vi noget, der lignede en udgang. Vi så nemlig et vindue med lys i. Vi begyndte lige så stille at gå derhen af. Inde i mig selv begyndte jeg lige så stille at ånde lettet op. Nu er vi på vej ud. Yes. Men da vi kom tættere på, var det ligesom om jeg kunne mærke, der var noget, der åndede mig i nakken. Jeg skreg af skræk. Vi skal bare ud herfra, og det er nu. Se derovre, der er en dør. Lad os gå derhen. Skynd jer, skynd jer, skynd jer. Jeg var helt badet i sved. Vi skal bare ud herfra nu. Nu, skynd jer, venner. Vent på mig. Løb, løb, løb. Alt det I kan. Væk herfra. Skynd jer. Vi skyndte os at løbe videre, men min kusine kunne ikke løbe mere, så hun gemte sig i en bil, der var foran huset. Men det opdagede han. Fortsættelse følger. Husk at subscribe, hvis du godt kunne lide det.